Og det er så del 5 nu, tror jeg. 5 nu. Nej, det er del 4, fordi kapitel 1 og 2 tog vi sammen. Fuck. Det er fast. Jeg kan ikke engang tælle mere nu. Holy shit. Men hvor er der nu? Ja. Som vi sagde i vores første vlog. Godmorgen, randoms. Hvad? Hvad? Det kan jeg ikke engang. Jeg ved ingenting, for jeg vidste ikke engang, I havde en kanal, så. Nej, Laura. Thank you for informating me. Not. Det er Mads. Mig? Snyd. Hvorfor lige mig? Det er altid mig. Bare skuffet over mine venner, ikke fortæller mig noget. Tag den. Ja, skal jeg fortælle dig? Det kan jeg godt. Noget. Jeg kan fortælle dig noget, der er endnu bedre. Der kommer en jockey, ja, det er godt. Noget, der er endnu bedre. Nej, hvorfor går du på mig? Er du klar? Nej. Det ved jeg ikke. Det kan bare ikke lide mig, fordi jeg er ond, så det tog dig i stedet for. Du indrømmer det, du er ond. Gå nu op. Der er sig. Hey, that's mine. Oh shit. That's mine ass. Okay, nu skal jeg bare ikke falde ned af. Du går først. Okay. Jeg vil ikke falde ned af charger igen. Altså, jeg faldt bogstaveligt hele vejen ned herfra og dernede, og så faldt jeg ud. Det var så meget dans. Ja, fra chargerens side. Fordi der er bedre til hackpej. Ja, det er derfor, jeg hader charger. Max. Bare sig, hvis I finder en charger, og så olé den, fordi det er meget vigtigt, at I ikke bliver skubbet af den. Hvem mig, der kan det? Det er kun Lauras ninja skills. Ja, ninja. Max. Ja. Tag ninja. Jeg er så ninja, jeg kan høre en boomer, og der er en spitter. Nej, Laura. Nu opfører du op. Så tager Louis skyld. Louis. Fuck ham. Se, han er ikke vores ven, han tager vores kills. Det er det, jeg siger. Hvor er igen? Skytter os og shit. Teknisk set er vores ven i kampagnen, men ellers er han ikke vores ven. Okay, jeg prøver igen. Mads. Sætter du så episode 1 til at uploade her bagefter? Måske. Hey, skal jeg besvare opkaldet? Skal jeg starte hården? Du starter den ikke, du Jeg kan troede, der var nogen, der ringede til dig på Skype. Men, skal jeg besvare opkaldet nu? Hallo? Ja. Okay, så gør jeg det. Sådan der. Nu går jeg i sikkerhed hurtigt. Okay, hvor er sikkerhed hen? Jeg kan ikke finde den. Heroppe. Når du bare snakker i telefon med zombier. Ja, Er du mærkelig? Ej. jeg kan godt lide at snakke i telefonen. Ej, vent, det kan jeg ikke. Det glemte jeg alt om. Altså, jeg ved, at du bedre kan lide at skrive med folk, end du kan lide at snakke med folk. Det kan jeg også, Jamen, det hvis er da også at vi fint, nu når vi accepterer snakker med folk. missionær. Det er da også fint, når vi snakker med folk, hvis de folk er sjove, når vi snakker med dem. Mig! And that's where we come in. Yes, Nej, indeed. der er noget brugt der. Du sagde indeed igen. Yes, indeed. Stop it! Indeed, I will not. Altså, hvornår kommer Zambis? Jeg Hvornår har sådan kommer en ond side. helikopter? Jeg har desværre sådan en ond side også, Mads. Hvor jeg kan tænke meget ondt. Er I sikre på, at vi ikke skal noget, efter vi har besvaret den her telefon? Hvad har du gjort med den? What have you done? I answered it, and then I left. Sådan. Nå, det var nemt. Fuck, Again, because I'm a ninja. because I'm stupid. Nu er jeg... Sindssyggeren! Yes! Vent, nu gik jeg ud af den allerede. Nicely. Men jeg kan ikke kigge bag mig, så det må I holde øje med. Desværre. Hvor mange så der? Du kommer til. Eller jeg vil sige... Jeg beskytter dig med 2 zombier, men jeg siger ikke, hvis du kommer til. Jeg tror altså, det er sådan en start. Det var vi enige om. Ja. Det føles altså mega mærkeligt at sidde og spille, når man ikke har lyd på. Det kan jeg da godt forstå. Hvad sagde du? Fordi hvis jeg har lyd på, så kan man høre det, når jeg snakker med jer. Ej, hvor er det noget? Så kan du se, hvordan jeg havde det den dag, vi spillede. Hvor vi Den dag, du ved, hvor vi spillede. Samme Laura. Ja, vi har så nok spillet hele Og ugen. jeg har lyd på. Laura. Hvad?
Det er ikke det samme, for der sad jeg ved siden af dig og havde lyd på. Ja, men jeg kan ikke høre, Jockey. når jeg skyder. Det forvirrer mig. Du skubber til mig. Ja. Fordi hun er ond. Oh shit. Hvorfor synes alle, jeg er ond? Fordi du siger det selv. Laura. Au. Altså, jeg er ikke sådan ond. Jeg har bare en ond side. Jeg har en dårlig side af mig. Nej, jeg er enormt ond. En mørk side. Ja. Master siger, du er ond. Hvad? Det er kun Master, siger du er ond. Det er fordi hun siger noget. Så siger jeg også noget. Det er bare ondt, du siger sådan noget, Mads. Så det er ikke kun, når Laura siger hun er ond. Nej, for det er mig selv, så... Det Hvad er bliver helt forskellen? andet. Hvad er forskellen? Jeg kan ikke se den. At når man siger det selv, så er det ikke en fornærmelse. Jeg kan ikke se det. Jeg, Come on, tank! Jeg nægter at se det. Hvor er Man den? skal ikke altid være en, det er en pige, Sentry. siger. Hvor er den? Sentry. Gå ind i Sentry. Men... Jo, ja. Nej. Oh shit. Jeg står heroppe. En her. Ja. Nej, jeg faldt ned. Nej, hvor er det ondt. Helt ned. Nej. Ned. Nej. Reloading! Jeg Nej. mistede bare en masse liv. Efter hvad jeg siger i går, Mads. Play it up! Jamen, det gør jeg aldrig. Så må vi Wii, starte nu. hvor er den? Wii! Okay. Min! En grund til, at du skulle starte nu, det er muligvis Til. at være bare lidt venlig. Ej, det er jo muligt. Det kan jeg ikke. That is not even possible. Jeg tror, jeg har fundet en joke. The universe will be incomplete if I start being, you know, kind. That K-word. Jeg lækker. Oh, jockey. Og jeg kan one-shot den med samurai-sværd. Det er en katana. Ja, som Ja, er et samurai-sværd. Det har vi No, the diskuteret. difference. Så meget, at du godt kan det er svært, hvis du alligevel kalder det for det, det hedder. Vi har ligesom diskuteret det. Det er et samurai-sværd. Oh shit. Nej, det er katana. Det er det mindste sejre og ninja. Det er smart. Men samurai lyder også sejt. Det er ikke lige så sejt. Men det lyder også sejt. Det er regel, du må ikke kile. Hvad? Ikke kile mig. Okay. Oh shit. Jeg har fundet Få mange den væk, godt få den væk, få den væk, få den væk, få den væk. Louis redde mig. Det ved jeg ikke hvorfor. Skal jeg dem ned med katana? Hallo? Åh, ups. Undskyld. Kom. Reloading! Og jeg skal lige reload. Og så er jeg rolig. Hey, I don't wanna die. Og jeg var lige ved at kaste granat der. Ups. Og endnu en ting, seriøst. Seriously. Vi skal nok huske at kaste granater fra nu af. Se, der For der er pisse mange granater og molotov, men vi glemmer bare hele tiden at bruge dem. Okay, jeg har spillet din granat. Willis! Jeg ved, hvor tydeligt det bliver at høre os tre. Gå væk fra den! for langsomt. Nej, hvor var det bare. Hvor var det bare pinligt, Laura. Ja, jeg prøver, men jeg skal først dræbe den, ikke? Hvornår dør den? Hvornår dør den? Oh shit. Altså, forresten, så har jeg en hjertestarter. Nå. Okay. Men hvis den skal bruges, så brug den lav. Nej, Jeg har en ja, det er det. Jeg Vent til det. Wow, hvor er den? Den er... Ja, vi har helikopter. Den. Bare gå ned der, og så... Hello! Ned, og så... Nej! Jeg tager det. Din overhovedet. Den Jeg har ikke så meget afsnit tilbage. Desværre. Nu, der kommer en tank bag dig. For helvede! Ny! Nu kan ikke løbe. Løb jer nu.
Se, det er det mest pinlige ved at opdage sådan noget her til YouTube. Vi så spiller. Ikke så? Kom nu. Kom nu. Ja. Ja. Klar, alene. Uden nogen. Living the shadow Solo style, bitches. Louise. Jeg er så hardcore til det her spil, at jeg ikke engang ved jer så meget. Altså, det er der kendt andet. For. Jeg ved, hvor let det bliver for seerne af at høre, hvordan vores stemmer er. Der er meget mod hinanden. Ja, det må de finde sig til. Det minder om Louis Living Shadows Double One Down. Ja, fuck Louis. Men rest in peace, det er. Tak. Det er slet. R.I.P. Rock. Aha, I er bare afdøde. Den gamle mand overlever. Det er lidt ironisk. Ja. Ikke spring over. Vi skal se, hvor mange gange I har fejlet. du faldt ned 9 gange, Chris. Det er jo en, den lukker altså ikke lige så hurtigt som jeres. Nej. Bræk glas anvendt. Jeeps. Jeg har bare dræbt flest af alt. Tillykke, skal du have chips? Altså, du må godt få en tips. Men der er en ting, du aldrig nogensinde får. Okay. Altså, jeg har lavet kage, det er en gang så. Jamen, der er jo ingen, der skal have det igen. Og så ved I seere, at jeg er officielt den bedste Left 4 Dead 2 spiller af alle os. Prøv lige at spille den på ekspert. Nej. Jo. Prøv bare sådan at tage, hvor I to spiller ekspert. Så bare lige prøv at lægge ind, hvor langt de overhovedet kommer. Okay, det var så den episode. 12 minutter lang. Sådan cirka. Og det var vores sidste afsnit. Og det var kun mig, der vandt. I andre Nej, det var så ikke lige det sidste. Det var det sidste i den her episode. Men jeg vandt. I tabte. I'm the winner. Fordi jeg overlevede. Selvom jeg var lige ved at dø til sidst. Okay, men det var det for denne optagelse, denne episode af Left 4 Dead. No Mercy. Og vi klarede den. Eller jeg havde ikke klaret den. Altså, også vi døde bare undervejs. Ja. Okay, farvel randoms, som I nu hedder. Hvad hedder det? Ja, vi hedder det, og de hedder det. Hvad? vi skal ikke tage en lang diskussion nu. Jeg stopper bare videoen nu. Godnat. Okay. Ses!